Virksomheden skriver, at det er med den største glæde, de indstiller denne lærling til ML-prisen. Efter en kort prøvetid stod det hurtigt klart for dem, at de havde fået en ny lærling med et ganske enestående potentiale. Han har gennem hele uddannelsen vist stort engagement i samarbejdet med kollegerne, hvor han altid er parat med en hjælpende hånd og et smittende godt og positivt humør, der er med til at gøre det til en gladere hverdag i virksomheden. Han har også udvist et fantastisk overblik, når det gælder problemløsning og planlægning af arbejdsopgaver. Der er fokus på faglig korrekthed med hensyn til normer og sikkerhed, og hans høje faglige niveau samt hans imødekommende og behagelige væsen har gjort ham utrolig vellidt, både hos kolleger og hos kunder, som han har haft stor kontakt med. På skolen var hans meget store sociale kompetencer over for klassekammeraterne helt sikkert med til, at hele klassen fik et flot gennemsnit ved svendeprøven. Hvis han får en opgave, så er man altid sikker på, at den bliver udført til 112%. Faget er automekaniker, virksomheden er Fritsdal Biler ApS, og skolen er EUC Midt. Prisen er af guld, og navnet er Esben Vejlgaard Christensen.